Uden blomster. Jeg havde tegnet en tisseblomst og sådan noget, og det er jo ikke noget, jeg synes, jeg kan bruge sådan noget. Så du ved, de her savanne, når jeg laver papirklip, ikke? De her dråber og sådan noget, så laver det bare sådan noget. Så ser hun, at det ser sådan flot ud, siger hun. Men hvad er det for en blomst, du? Og så er jeg med kigget. Nej, jeg tror, det var... Herresmus. Det var Brian og hans... Hans nye. Må det være? Brian og Susanne! Nå, og Susanne, hun hed. Var det sådan, hun hed? Jamen, hun hedder Susanne. Mm. Jeg glor lige. Det gør Palle også, det synes han. Hun ser da godt ud. Susanne? Ja, gjorde hun ikke? Jeg synes, jeg kunne have Susanne. Nå. Det er godt meget, jeg så ikke. Hvordan kan det være, jeg har jo over en mile? Han kan ikke passe. Han har fingeren ind i øret. Ja, der faldt noget ud af hovedet. Det er fandme irriterende, at jeg lige har sådan en rigtig lange negle. Sådan lige i overgangen, når man lige har klippet den bort, det er jo nok træls. Jeg har også lige klippet mine for et par dage siden. Jeg skulle hjælpe Mads med at bære sammen. Ja, den står ved at afstyre, og jeg skulle lige hjælpe ham med det. Så lige da jeg skulle sætte den og gik slæbt ved, så var der lige en negl, jeg havde nogle lange nu. Du ved, jeg gik op. Og så blev den brækket et stykke længere op. Det gør simpelthen bare næs. Prøv at ligge helt stille, så går det ikke. Men det er den meget varm, den kugle. Nå, det er den, der har været vest på. Der er ingen brus i mere. Jo, der er lidt tryk på. Fand med ikke, når du drikker af dig så. Nu drikker vi sådan en kloak. Ja, nu skal jeg have noget drik. Det fik heller ikke noget særligt, jeg i går har drik. De der blå nogen, de hjælper ikke ret meget på tørst. Nej, tør jeg ikke. Det er godt, det der sådan kvind. Det er godt mod tørst. Det er bedre end det appelsin. Bip, bop, lula, stop, cut it. Mm, I'm sure I was going to do it.